God dag, eller aften, eller hvad det nu er, og velkommen til Tørrelses lille kredsløb her, som vi kan se, er et særligt kredsløb. Og det vil altså sige, at strømmen løber altså i en serie, der er ingen parallelle. Så hvis vi nu lige prøver at sætte det her i gang, hvis meget fint, så kan vi se, at det løber rigtig smukt. Det som I kan se her, det er mit amperemeter, det kan vi lige måle der. Der løber altså 2,7 ampere-meter. Nu vil jeg se, at jeg har sat 3 batterier til, og lige først måler spændingsforskellen på den ene, 9, 18, 27. Bum. Det er således den spændingsforskel, vi ser, der løber rundt i lille kredsløb. Pæren, som I kan se her, det er en resistor. Den tager altså noget af, som siger, lige af strømstyringen, der vi går rundt. Vi kan prøve eventuelt lige at sætte der. Ind. Endnu en resistor ind. Og straks kan man se, den mængde ampere, der løber igennem her, falder straks. Så nu har vi altså fået sat 2 resistorer på, som så ligesom kan vise, at i det her seriekredsløb her, der går lidt af strømstyrken, den går altså tabt ved endnu en. Jo flere resistorer der er, jo mere ved det mindske strømstyrken også. Det kan man sådan set også se her, der er en vis forskning, det er så på voltmeter. Yes. Det man så kan gøre, det er at sætte, ja, det skal man så nok lade være med. Der er simpelthen et kæmpe sammenbrud og kortslutning, og det er jammer. Sådan der, det var bedre. Pis. Super. Så kører det dejligt stille. Samtidig kan man jo også se det her fantastiske program, som det sådan set er, at sådan forskellige stoffers evne til at lede strøm. Vi kan for eksempel sætte en, hvad skal vi sige, en dollar sådan ind her. Så se, hvad sker. Se, den leder for eksempel ikke strømmen særlig fantastisk. Og selvom jeg sætter volten op, Nå, spøj til siden. Det kunne være, at vi lige skulle sætte den her ned. Sådan der. Meget godt. Igen, hvis vi måler vores strømstyrke her. Hvorfor den er 9 nu, det er lidt svært ved at se, men det er for så vidt også ligegyldigt. Så kan man jo finde ud af modstanden det her kredsløb her ved at vi er uklog, hvor vi altså dividerer spændingsforskellen med strømstyrken, derved får modstanden i kredsløb her. Det er mit kredsløb her, og jeg håber det. I god jord. Ja, det er jo egentlig et ærligt program. Yes. Nej, det er fint. Og så bra, det var.